trukket på kompagniets vegne. Probier, ich habe den IC 105 für dich. Danke. Kom lige langt nok ind her, som man siger. Du har udkørsel. Tak. Jeg var kommet ind for. Der var på begge ender af toget her. Ja. Så skulle jeg holde her, der skulle jeg 11.14. Nej, det er det nu. Det kan godt være den bagstående, så er den. Ja, men der er et sted derovre, lige når man går ud af Skovborg. Der står spor sådan her. Det går ikke. Det går ikke så godt. Men der kan også nogle gange af til ende i koden. Ja, fordi der står spor sådan der. Øden har en årsag.